Halløjsa. Ja, velkommen til at join min server. Jeg er Manji. Og ja. Goddag YouTube forresten. I kan se min server, det er en dejlig server. Skøjtebane, hus, hotel vi er ved at bygge. Dejligt stort hus. Hvad nu det der? Det er en dyrhandel. Og ja. Så vil jeg vise rundt. Jeg spoler.